Ja, godmorgen til onsdag den 27. juli. Så er morgenbordet herovre blevet dækket. Desværre bliver der ikke noget med havregryn med mælk på her til morgen, fordi at min mælk, den har altså ikke overlevet de 3 dage her. Så den er blevet plumpet over i skraldespanden. Så jeg må leve af lidt af de andre gode sager, som jeg har fået taget med herop. Så er teltet lagt, soveposen, luftmadrassen pakket sammen, og der er spist morgenmad. Og så er jeg klar til at komme ud på nye eventyr. Så er vi på farten igen. Og dagens program hedder Jotunheimen. Ikke at jeg forventer overhovedet at komme op i nærheden af toppen på Jotunheimen, men der går nogle små grusveje op imod toppen til et hotel, der ligger så langt man kan komme op via vejsystemet, og det har jeg tænkt mig at prøve at se, om jeg kan finde. Jeg kører stadigvæk langs med den her elv, som hedder Vågåvatn. Og jeg må simpelthen stoppe her. Det er jo simpelthen et postkort fra Norge. Jeg er fortsat op langs med elven, der hedder Vågåvatn, til byen Lom, hvor jeg er i nu. Og det vi ser ligge heroppe på bredden, det er Lom Stavkirke. Det må vi lige lidt tættere og kigge på. Bemærk lige gravhuderne op på gavlene. Lom Stavkirke er jo, ligesom de fleste andre stavkirker her i Norge, fra 1200-tallet. Og det vil sige fra starten af kristendommens indførelse i Norge. Bemærk lige de her meget karakteristiske dragehoveder. Jeg har en mere herovre, hvis jeg lige tager vand. Og hvis der nu havde været duft på filmen her, så vil man kunne lugte, at kirken her er nytjæret. Der er en meget karakteristisk stærk duft af nytjære. Så er alle pengeproblemerne vist løst. Jeg har lige været inde i Sparebank, Lom og Skjok og hævet 2.000 norske kroner. Så har jeg 4.000. Så der skulle vist være penge nok til resten af turen. Også til både benzin og til en campingplads i ny og næ. Så fra nu af, så hedder det ferie. Ikke mere ondt i maven over pengeproblemer. Jeg er nu fra Lom, kørt lidt tilbage af hovedvej 15. Og jeg har kørt op ad en lille sædervej. Op i Jotunheimen naturområdet. Til en lille by, der hedder Solheil. Jeg har ikke fundet byen endnu, men det er måske også bare et område op, der hedder Solheil. Men at flot er der jo. Det er i hvert fald yde område. Det er ikke det, som jeg snakkede om på filmen før. Det er en vej, som jeg kommer til måske senere i løbet af dagen, hvis jeg kan finde den. Fordi der var der problemer med at finde op til den vej her. Det kan jeg egentlig godt forstå, fordi det er bestemt ikke en klasse 1-vej. Men
Det er da et julespor i hvert fald. Efter cirka 15 kilometers grusvej, som blev til jordvej, og så blev til to julespor med kogkasser og det hele, det koster ikke ekstra, så stopper vejen bare med en lille rundkørsel, eller hvad vi kalder den, vendeplads herude, totalt ude i ødemarken. Der er intet herude overhovedet. Til gengæld, så tror jeg faktisk, jeg har set sne her for en af de første gange. Det ligger heroppe på bjerget. Der var en lille smule op på den anden nationalpark, jeg var oppe på i går, Rondane. Men slet ikke som her, men der er ikke nogen vej, der fører derop til. Der er mindst lige så øde deroppe, eller endnu mere øde, end der er her. Så det her, det er nok, hvad jeg må nøjes med indtil videre i hvert fald. Så der er faktisk kun en ting at gøre her. Det er at få vendt bilen hernede på vendepladsen, og så er det samme vej 15 km tilbage igen af den samme. Er de samme hjulspor, jordvej og grusvej, for at ende nede på hovedvej 15 igen og tilbage til Lom. Her er et par kilometer tilbage af hjulsporene. Jeg er nødt til lige at stoppe her for at tage et lille panorama billede ud over den her dale. Det er jo bare flot. Flot, flot, flot. Og skyerne, der driver ind over bjergtoppen. Et par kilometer længere fremme, hvor vejen nu er blevet til en fin grusvej, der er der så en afstikkervej til højre her. Vej skarpt til højre. Og det er ikke den vej, jeg kom fra. Tværtimod, det var den vej, der førte lige ud før. Jeg vil da prøve at køre ned ad den vej her og se, hvor den går hen. Det kunne jo være, at den gik ned til hovedvejen igen. Bare en anden vej. Men det har jeg ingen anelse om. Vi får se. Så ligger der lige pludselig nogle køer ude ved vejen og tykker drøv. Her oppe langs med bjergvejen, der opdagede jeg lige pludselig sådan en lille pudsighed. Man har faktisk bygget en lille kanal, hvor man leder en del af bjergvandet nedad. Og hvorfor i alverden har man gjort del af, hvorfor lader man ikke bare vandet løbe ned i elven, ned i bunden af dalen? Svaret er sandsynligvis, at man skal bruge det her vand som drikkevand, eller som brugsvand, lidt længere nede, og der ligger nogle hytter. Man har jo selvfølgelig ikke vandværksvand helt herude i ødemarken. Man er nødt til at bruge det vand, som der er herude naturligt. Så man har simpelthen bygget en kanal langs med vejen her, hvor man fører vandet ned til hytterne. Det er jo sandsynligvis det reneste vand og den reneste luft, der findes i hele verden. Vi finder heroppe på toppen af det norske fjeld. Nu er jeg jo typen, der skal prøve lidt af hvert. Så da jeg så den her lille spinkle træbro, der førte over den brusende elv,